Jeg blev spurgt, om jeg vil være med i et eksperiment. Kan man finde poesi i EU-politik? Jeg tænker at give det et forsøg. Jens og Kasper, ja. Det er mig. Hvordan er det helt derude? Ja, det er super hyggeligt. Fedt, du kunne komme. Ja, det var lidt anderledes, det her. Jamen, det så tror jeg, vi er sammen. Set, det er meget påskevendet. Geopolitik. Forklar en udforstående. Det er tosset som jeg. Geopolitik er, når vi er bange for, at vi bliver overfaldet, eller vi ikke får det så godt, som vi har haft det, vores fremtid bliver truet. Så geopolitik, det er det pres, der kommer ud fra en masse ting. Typisk nogle andre lande, vi er bange for. Og hvad er, vi mistror dem. Vi frygter dem. Og det der hårde, brutale spil, det struktur, der ligesom presser os hen i en retning, som vi bliver nødt til at gøre, hvad der er nødvendigt, og ikke hvad vi ønsker. Det handler om, at vi bliver presset til, at vi skal gøre noget for at overleve. Det er ikke det, vi allerhelst ønsker. Vi ønskede, at verden var bedre, men vi kan ikke tro på andre. Okay. Okay. Det er et meget hårdt og pessimistisk billede af, hvad verden handler om. Okay. Der er masser af frygt. Altså, det er frygtens politik. Ja, okay. Og der har vi så århundredes tænkning omkring det, nogle teorier og store tænkere, som siger godt, altså når det er sådan, det klogeste, vi kan gøre, det er at beskytte os selv. Og så samarbejde med dem, der ligner os, og lave nogle alliancer, og altså, demokratierne skal beskytte os. Vi skal beskytte os mod Kina og Rusland, og vi skal beskytte os mod alle andre. En gang snakker vi jo om, at nu skal vi give mere bistandshjælp, og så skal vi få dem til at opfylde nogle krav og give frihedsrettigheder og forbedre deres egen samfund, så kan I få nogle flere penge af os. Sådan talte vi engang. Nu begynder vi. Vi snakker på en helt anderledes måde i Europa i dag. Okay. Jeg ser et menneske altså foran mig, og det interesserer mig. Et menneske med nogle holdninger, og jeg ser også en lille dreng nede fra Lolland, og selv fra Langeland. Ja. Vi er jo ikke så langt fra hinanden på den måde. Så nogle ting kan jeg jo godt bruge. Igen det der med at drage krig for en bedre verden. Det er jo meget smukt et eller andet sted. Altså, det er generelt smukt. På en stille og rolig måde. Men på en stille og rolig måde, men ja, på din egen måde. Er det et spørgsmål, om det ikke er angst, når vi skal snakke? Frygt og angst, jo. Ja. Ja, jo, det er jo de to store spillere. Det er noget med, at det ene kommer udefra, og det andet kommer indfra, ikke? Hvordan ser du selv det billede, hvis jeg nu ser sådan en dreng i en rustning på vej mod sig selv? Men det er jo, fordi jeg gerne vil have det ud. Jeg vil gerne også få den der krise til at blive kreativ. Jeg føler, der er en lille parallel om alt det, der sker i verden, og hvordan det også påvirker, hvordan jeg ser verden, hvor er det, jeg skal hen af. Så det er en den der lille dreng og rustningen, som var mere selvsikker, ligesom verden synes at være bedre i 90'erne, hvor den bare skulle ud og erobres. Nu står vi et andet sted, hvor der sker en masse farlige ting, men hvordan er vi kommer videre? Og det tror jeg er den samme proces. På den måde. Ja. Det blev en meget anderledes snak, end jeg overhovedet havde forestillet mig. Fedt. Ja. Jeg tror godt, jeg kan lave noget med det. Ja, det tænker jeg. Jeg synes, han var spændende. Jeg synes, han var interessant. Jeg har også nogle billeder altså i hovedet. Jeg synes, der var rigtig meget i hans øjne. Det prøvede jeg lige at finde ud af, hvad det er for noget. Det er bare små glimt, sådan hister her, som jeg tænker, jeg kan bruge til noget.